Hej, jeg hedder Anne og går i 1. S på Vesthimmerlands Gymnasie og Gy HF. I dag vil jeg snakke om grupperede observationer, og derfor vil jeg starte med at skrive min start af observationerne her i kolonne A og slut i kolonne B. Så vil jeg skrive mine hyppigheder i kolonne C, og dem har jeg lige skrevet ind, for det ikke skulle tage alt for lang tid. Og så nu vil jeg lave mine midtpunkter, for at jeg kan beregne. Og det gør jeg ved at sige start plus slut. Og så dividerer jeg det med 2. Sådan, nu har jeg så fået mine midtpunkter af de her 2 kolonner. Nu vil jeg så gå hen og finde min observationssættets størrelse. Og det gør jeg ved at sige approx igen, og så siger jeg sum af hyppighederne. Se, det er 33, og det passer helt perfekt med, at jeg havde 33 observationer. Så derfor er det observationssættets størrelse. Nu vil jeg så gå til min middelværdi, og den regner jeg ud sådan, at jeg siger summen af af midtpunkterne, undskyld. Og så ganger jeg det med hyppighederne, og så afslutter jeg min parentes, og så dividerer jeg det med summen af hyppighederne. Yes. Det passer ikke åbenbart. Hvad har jeg gjort galt? Ja, nu prøver jeg lige at regne det ud hernede. Som I kan se, så regnede jeg den ud sådan her, fordi den åbenbart ikke ville tage mine midtpunkter. Så det sletter jeg lige, og så kopierer jeg det her og sætter det her ind. Sådan der. Og nu vil jeg så regne min varians ud, og det gør jeg. Vent, det kan være, at jeg lige skal se. Det kan være, at jeg lige skal se, hvordan regner den her ud. Jeg har sagt approx, og så har jeg sagt summen af start plus slut divideret med 2, altså hvordan jeg har regnet midtpunkterne ud. Og så har jeg ganget det med mine hyppigheder. Og så har jeg divideret det, altså summen af det, og så dividerer det med summen af hyppighederne, og det giver så 69,47. Så må vi se, om det bliver rigtigt, og det kan vi se senere. Variansen, den regner jeg ud sådan, at jeg skriver 1 divideret med summen af hyppighederne, og så ganger jeg det med summen. Ja, jeg har jo problemer lige nu, men jeg er lige ved at... Ja. Jeg er kommet til at læse inde på vores dokument her om ikke grupperede observationer, hvor der står middelværdi regnes som følgende, og så står der det her. Og så gik jeg så ind, og så gav det så 12,08. Så jeg kommer til at tænke på middelværdi her. Det er måske egentlig middeltallet, jeg mener. Så det vil jeg lige rette det til. Så vil jeg gerne have din vurdering af, hvad det er. Ja. Og hvordan du gerne vil regne det ud. Det vil jeg gerne have en forklaring på. I så fald vil jeg gå videre nu. Og jeg vil lige hurtigt slå fast, at typeintervallet, det er selvfølgelig 165 til 170, fordi der er flest hyppigheder.
Og jeg vil lige lave et histogram, og det gør jeg ved at gå ind på kombinationsdiagram, hvor jeg så tager her, der vil jeg så bruge min start, og jeg vil bruge mine hyppigheder, og ja, jeg skal gå på en ny side. Sådan. Så har vi et histogram. Så vil jeg lave intervalfrekvensen og interval kumuleret frekvenserne. Det gør vi her. Vi kan også bare gøre den frik. Okay. Jeg må have den et andet sted. Og det gør jeg ved at skrive approx. Skrive hyppighederne. Og så dividerer jeg den med summen af hyppighederne. Og så ganger jeg den igen med 100 for at få den 100%. Og så går jeg hen og vil lave de kumulerede frekvenser, og det gør jeg ved at gå hen i vores katalog og finde kumuleret sum. Og her inde i parenteserne, der skriver jeg så frekvens. Og så kan jeg se, at det er rigtigt, fordi at det giver 100. Og så synes jeg bare, at vi skal gå direkte videre til vores sumkurve. Så jeg indsætter lige en ny side, hvor jeg går ind under grafer. Ja. Og så går jeg ind under punktplot, ikke? Jo, det var det. Og her skriver jeg så, trykker lige på den her var-knap, eller hvad vi nu kalder den. Og så skriver jeg så slut hen langs den her x-akse. Og her, og så går jeg igen her på den her var-knap, og trykker altså min kumulerede frekvens. Så trykker jeg enter, men der sker ikke rigtig noget, og så trykker jeg højre klik, og så går jeg ind på vindue zoom, eller /zoom, og her finder jeg så den her A-zoom fit, og så kan jeg se alle mine punkter kommer her. Dem vil jeg så gerne have forbundet, så jeg går her ind i min værktøjslinje, og så går jeg ind under geometri og punkter og linjer, og så går jeg ind under linjestykke, og så forbinder jeg dem simpelthen bare manuelt. Ja, det tager et lille stykke tid, men whoops, se, det var fint. Og så lige sådan her kommer væk. Så gør vi lige sådan der. Og så gør vi lige ind, så vil jeg gerne finde mine partikler, altså min nedre kvartil, min median og mit øvre kvartil. Og det gør jeg her under grafindtastning /redigere. Og der går jeg ind under funktion, og så trykker jeg simpelthen bare, så simpelthen 25. Og her, det er så min nedre kvartil. Så gør jeg det igen for at finde min median, hvor jeg så skriver 50. Og så gør jeg det igen for at finde min øvre kvartil. Se. Så kan vi jo se, at de skærer her, men det vil vi gerne have fundet ud af, hvor præcis de gør det. Så vi går lige ind og tilføjer et punkt lige her, hvor de skærer, så jeg kan aflæse deres koordinater. Godt. Og så højre klikker jeg her på, og så skriver jeg bare koordinater og ligninger. Og så kan jeg se her, at den første, eller min øvre kvartil skærer på 173. Og så vil vi gerne finde ud af, hvad den her median den skærer på. Jeg fik vist ikke trykket. Går jeg igen ind på koordinater og ligninger. Og så kan jeg så se, at min median den ligger på
169. Ej. Kommer hele tiden til at gøre det. Sådan der. Så går jeg ind på koordinater og ligninger. Se. Så kan jeg se, at mit nedre kvartil ligger her på 166. Og nu har jeg simpelthen fundet ud af mit udvidede kvartilsæt. Ja, jeg har fundet ud af, hvordan jeg aflæser min nedre kvartil, median og øvre kvartil. Nu vil jeg så gå til boxplot, eller til at lave et boxplot. Så går jeg herop igen. Så trykker jeg kombinationsdiagram, og jeg trykker start her. Jeg trykker hyppigheder. Jeg trykker ny side. Sådan der. Se, det ser jo ikke helt rigtigt ud. Her får vi et histogram frem. Så vi går ind og højreklikker og trykker boxplot. Så nu har vi fået simpelthen her igen. Og så kan vi jo se, at vores median ligger herude, og den ligger på 165. Og herover kan vi se, at den ligger på 170. Men det kan jo godt logisk se, at det stemmer ikke helt overens med det, vi fik til før. Men det er simpelthen fordi, vi har brugt start hernede, i stedet for, hvor vi hernede har brugt slut. Kan jeg godt se slut. Så ja, det er grunden til, at mit øvre kvartil bliver 1 cm mere. Ja, nu har jeg snakket meget om det, så jeg vil lige gå herop igen. Vi har også det, vi kan også se, om det er normalt fordelt. Og jeg har lavet et, normalt, eller jeg har tegnet det ind på et normalt fordelingspapir. Ja, og der kan jeg se, at det er nogenlunde normalt fordelt. Ja, jeg vil lige hurtigt se, om de er klokkeformet herinde i Inspire, og det vil jeg bare lige hurtigt gøre ved et kombinationsdiagram, hvor jeg tager starten og tager min hyppighed. Det er bare lige hurtigt ny side. Godt så. Skal vi se, den går sådan her. Det ligner ikke helt en klokke. Men man kan alligevel godt se den her klokkeagtige form. Vi mangler dog nogen, som ligger lidt mere herover. Men det er fordi, at alle ikke har deltaget i undersøgelsen. Men man kan godt se den her klokkeform. Så jeg vil ikke sige, at den er helt normalt fordelt, da der mangler nogen her. Og der mangler nogen her, for at de går helt op. Ja, og jeg vil sige mange tusind tak, fordi at du gad at bruge 13 minutter af dit liv på at høre den her video. Men ja. Jeg lærte selv meget af den, så jeg synes det er en rigtig god idé. Hej hej!